tændt nogle af den ene. Fordi at i dag skal vi have om digteren Yahya Hassan. Og jeg tager et udgangspunkt i, at jeg regner med, at I alle sammen ved, hvem han er. Er der nogen herinde, der ikke ved, hvem han er? Godt, så giver det mig lige lejlighed til at fortælle, at han er en dansk digter, som debuterede i 2013 med sin digtsamling Yahya Hassan. Og I får nu lige et digt. Og Esben og du deler, og det gør du og du også. Og vi deler den. Og vi skal kun læse det første digt i dag, det der hedder Barndom. Og det er som introduktion til vores forløb om lyrik. Og I skal dels læse det, men I skal også høre, at jeg har sammen læse det op. Så det skal I starte med at gøre. Hvad skal vi starte med at gøre? I skal starte med at høre Yahya læse op, mens I læser digtet. Barndom. Hvis det virker. Og måske lige inden du får trykket helt på playlinen, så skal jeg måske lige fortælle jer, at han er jo den digter i Danmark, der har solgt aller flest digtsamlinger. Og han nåede over 100.000 eksemplarer før jul, så det er jo allerede sikkert overskrevet lidt. Og han stak Vita Andersen, der i 1977 havde en rekord på 95.000 altså udgivelser, ikke? Så han er virkelig han er den største sælger i dansk lyrik. 2014. Jeg skal lige prøve at se, om jeg kan få en link og se, om det starter det skud med igen. Og en far med en kølle, flere grader rig. Den skal helt tilbage til God assistent. det skal ikke komme længere tilbage, er den ikke på samme måde? Jeg tror også, det er ikke. Vi prøver at køre nu i lyd på det. Og børn på række og en far med en kølle, blik og en pøl af pis. Vi stikker skiftevis en hånd frem for forudsigelighedens skyld. Den der lyd, når slagene rammer søster, der hopper så hurtigt fra den ene fod til den anden. Pisset af et vandfald ned ad hendes ben. Først den ene hånd frem, så den anden. Går der for lang tid, rammer slagene vilkårligt. Et slag, et skrig, et tal, 30 eller 40, til tider 50. Og et sidste slag i røven på vej ud af døren. Han tager bror i skuldrene, retter ham op, fortsætter med at slå og tælle. Jeg kigger ned og venter på, det bliver min tur. Mor smadrer tallerkener i opgangen, samtidig med at Al Jazeera TV transmitterer hyperaktive bulldozer og fortørnede kropsdele. Gazastriben i solskin. Flag bliver brændt, hvis en zionist ikke anerkender vores eksistens. Hvis vi overhovedet eksisterer, når vi hikster angsten og smerten, når vi snapper efter vejret eller meningen. I skolen må vi ikke tale arabisk, derhjemme må vi ikke tale dansk. Et slag, et skrig, et tal. Tak, Lena. Det kan jo godt være lidt svært at arbejde med lyrik, men jeg vil gerne bede jer om at prøve at hurtigt skrive, hvad I umiddelbart føler for det her digt i 2,5 minutter. Og ved I, hvad hurtigskrivning er? Hvis ikke I ved det, så kan jeg lige fortælle, at det drejer sig om, at I sådan mere eller mindre i 2,5 minutter bare skal skrive non-stop. Og hvis I ikke har noget at skrive, så kan I eventuelt, altså om digtet, I skal prøve at skrive om digtet. Hvis I ikke kan det, så kan I eventuelt skrive sådan med, han er vist fra Aarhus, eller er han fra, eller sådan. Altså bare sådan, I skal bare hele tiden holde blyanten i gang, så vidt som muligt. Og er I klar? Okay, så det er spørgsmålet videre. Hvad er jeres umiddelbare indtryk af det her digt? Og I begynder nu.
10 sekunder tilbage. Og de er skrevet nu. Okay, nu har I skrevet i 2,5 minut, og det kan være, det er lidt rodet, men jeg vil gerne bede om nu at sidde 2 og 2 sammen. Ja, det passer lige. Og så skal I måske starte med at kigge ned på jeres papir og se, hvad I har skrevet. Og så skal I snakke om, kan I forstå, jeg har sådan en stor popularitet ud fra jeres digtoplevelse, I har fået her. I sammen her, og lige sammen. Okay. Sammen. Okay. Og det føles bare lige, I skal bare lige snakke sammen i 2 minutter, så det er super kort. Okay. Ja, jeg har Jeg tænker, at jeg vil få popularitet til at være bare et godt det kan jeg meget godt forstå, fordi jeg tænker, når jeg hører det der, jeg synes, det er enormt vigtigt, jeg kan ikke sådan, for mig ændre, jeg kan ikke læse det der digt. Så det synes jeg, nej, det er det også, men det synes jeg også er fint, fordi der er så meget ved det, der bare er algoritmer. Men det her er meningen socialt. Det er sådan muligvis reduceret til det. Der er nu, der synes det er statisk omgang og det handler om hele den der kæmpe diskussion, der altså om jeg tror desværre, jeg bliver nødt til at stoppe her allerede. Jeg kunne jo snakke om det her i ugevis, men I måtte kun få 2 minutter, så lad mig høre, hvad siger I hernede til spørgsmålet der, kan I forstå hans popularitet? Vi kan forstå det ud, altså i forhold til, at det jo er et meget kontroversielt emne, han tager fat i. Men vi snakker også om, at vi har lidt svært ved at forstå digtet som lyrik, altså i den her form her. Hvad er det, der definerer, at det her det er lyrik i virkeligheden? Hvorfor er det et digt? Det er jo i virkeligheden bare en fortælling. Men til spørgsmålet om vi kan forstå det, i forhold til indholdet, altså det hans budskaber, ja, så giver det god mening i forhold til den aktualitet, som vi er i lige nu. Okay, og det spørgsmål, I har stillet, skal I nok få besvaret inden for de næste par uger. Okay. Ja. Og hvad siger du? Vi snakker, eller et af de ord, jeg i hvert fald har skrevet på min hurtigskrivning, var samfundsrelevant og så forfejlet integration, spørgsmålstegn. Og integration er jo et rigtig hot debatemne. Jeg ved ikke, om det havde fået lige så meget opmærksomhed, hvis ikke han havde været indvandrer. Det kunne man jo godt stille sig selv et spørgsmålstegn om. Fordi her har der virkelig noget, hvad kan man sige, man kan tage fat i, hvis man vil have en diskurs om forfejlet integration. Ja. Okay, så det er... Altså, vi kan godt forstå, at den er blevet så populær, fordi den passer lige ind i, hvad der jo er et rigtig debatteret emne. Okay, og det var en stemme, der manglede, eller måske? Det ved jeg ikke, om det er. Folk bruger det også forskelligt, synes jeg. Ja, godt. Og den sidste kommentar? Igen, jeg skal ikke vurdere, om det er en god lyrik eller ej, fordi det er mange år siden, jeg har haft dansk. Men som Mette siger, så er det jo en stemme, man ikke har hørt før i hele den her integrationsdebatten, der har varet de sidste 15 år eller sådan et eller andet. Ja. Og det er jo også ret interessant, at han som et eller andet råd for Gellerup-planen er blevet politikken og informationssegmentets yndling. Ja, det er det. Og så kunne man så, hvorvidt man kan forstå en popularitet, så er det jo også svært at vurdere ud fra det her, om det han bare en døgnflue, eller om han er sådan en, man kommer, det er sådan en ny Tove-Ditlevsen, eller sådan, man kommer til at høre om rigtig mange år fra. Det kan vi så få svar på for de næste 30 år. Ja, og skal I lige have den aller sidste kommentar? Ja. Vi taler om, at vi forstår det, fordi det rammer os på en måde, som vi
måske ikke er vant til, at sådan tekster rammer os. Altså det giver os en følelse ned i maven, og af noget ubehag og noget, det er virkelig det. Så på den, og måske netop den følelse gør os nysgerrige på at læse videre og læse mere. Ja. Fordi vi taler også om, vi er helt enige med de ting, der er blevet sagt omkring, at det er et hot emne, og det er en indvandrer og inspiration og sådan noget, men det er jo ligesom noget, der kom i anden række, fordi at det, der kom først, var følelserne. Ja. Godt. Og med det vil jeg slutte timen og sige, at vi ses om en uge. Til mere, Ulrik.